Mange af jer kender nok vores lille hyggelige butik herude i Rødovre. Den er dog lidt trang, og som I nok kan se, der er ikke så meget, men der er rigtig mange varer. Vi har længe drømt om at udvide og give lidt mere plads til varerne, og gøre det lidt mere luftigt og lidt mere overskueligt i vores butik. Og det har vi så fået muligheden for nu, om langt om længe. Vi har længe haft den drøm. Så prøv at følge med her. Vi skal faktisk ikke så langt væk. Vi skal faktisk kun lige 10-15 meter længere hen ad gaden. Så kommer vores nye butik. Det er en tidligere kiosk og købmand, som vi har fået lov til at overtage. Den har krævet masser af knofedt, spartelmasse og maling for at blive nogenlunde pæn. Men der er stadig lidt arbejde endnu, som I nok kan se lige her. Voilà. Noget af det første, man kommer til at se, når man kommer ind i butikken. Det er en stor håndsnikkereret disk, der kommer til at stå cirka her. Over hjørnet her vil der være værktøj. Så er der kogegrej. Så er der spisegrej og frysetørret mad. Går vi længere ned, så vil der rygsække. Og hernede i hjørnet og langs vinduet. Støvler og fodtøj lige ved siden af hoveddøren, som jo selvfølgelig bliver flyttet midten for at give de bedre overskuelighed, når man kommer ind. Nede langs endevæggen, der vil være tøj. Rundt om hjørnet her, liggeunderlag. Nede langs enden, soveposer. Og som I nok kan se, så er det en meget større butik end den anden. Faktisk er næsten 3 gange så stor. Det har vi blandt andet fået, fordi at vi har fjernet prøverummet i selve butikken og ligesom gemt det lidt væk. Der kommer til at være prøverum herude, hvor der nu er lidt trappe. Og oven i det, så får vi også et lille kundetoilet. Og hvornår åbner vi så, spørger I? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi har ikke sat os helt fast på datoen endnu, men følg med på Facebook og i vores nyhedsbrev. Så kommer der en dato ud på et tidspunkt, og der vil være masser af gode åbningstilbud selvfølgelig. Og indtil da, så kan I jo se videoen igen og igen. Og hvorfor? Vent et øjeblik, så får I svaret.